slår om pinden. Der tager jeg min højre pind, går nedenom min strikketråd og slår den om, så jeg ligesom har en ny maske. Og så strikker jeg. Jeg slår om ved at tage strikketråden op på højre pind. Nogle gange kan man også slå om 2 gange, så drejer man ligesom 2 gange rundt om pinden. Men pinden under tråden, en slå om maske bruges for eksempel til knaphul eller til hulmønstre.